andre veje tungere end hensynet til partiet. Og det tidspunkt er kommet nu, og det er bedst, at jeg trækker mig og bliver plads til det. Espersen, Brian Mikkelsen, han stod herude på gangen i går og sagde 5 eller 6 gange, hun er den bedste formand, vi har lige nu. Og det siger jeg, fordi jeg synes, hun er den bedste formand, vi har lige nu. Synes du, det er loyalt, at han ikke vil give dig en opbakning, der har rækket mere end en dag frem? Jeg tror, hvis du spurgte Brian Mikkelsen om det, så har han en anden udlægning. Jeg vil sige, jeg har fået fantastisk stor opbakning på Brian Mikkelsen og resten af Folketingsgruppen fra vores bagland, hvor mange af dem jo har oplevet, at det ikke har været særlig sjovt at være konservativ. Og det er jo, når vinden er allerstridest, og der er modvind, det er der, man virkelig får testet, om folk så også kan holde sammen. Og jeg vil sige, den næste det konservative Folkeparti bestået. Jeg synes, at vores partifolk har gjort det utroligt godt. Der har vist utrolig stor tålmodighed. Også med at lade mig som partiformand få lov at få en chance for at rejse partiet op igen. Men der bliver altså et tidspunkt, hvor man må sige til sig selv, nu er tiden kommet til, at vi skal